arabisk til næste år. Ja, det kan jeg se. Ja, så er vi taget ned på Ishøj Strand. Fortæl mig lige en gang, Hanne Sørensen, hvad er det, der foregår hernede? Jamen, vi er en hel masse personer, som bader forhåbentlig hele vinteren. Vi har startet en vinterbadeklub her den 2. juni, hvor vi er nu små 30 medlemmer, som kommer her på skift. Der er faktisk nogen, der allerede har været nede at bade klokken 6:30. Og så er der nogen, der igen bader her klokken 8:15. Og så kommer der måske nogen om eftermiddagen og nogen om aftenen. Og så har vi badet hernede onsdag aften nu her i sommerperioden. Nu ved jeg ikke, nu skal vi nok have lavet det lidt om, for nu bliver det jo mørkt. Der er noget med, at I vil stifte en forening. Ja, vi startede en formel klub den 2. juni 2003. Og så havde vi møde her for en cirka 8 dages tid siden, hvor vi blev enige om, at nu ville vi lave en rigtig forening med love, således at vi kunne blive godkendt oppe i kulturel forvaltning. Og det er der indkaldt til generalforsamling til den 29. september oppe i skolestuen i Ishøj Svømmehal. Og det er klokken 7:30. Det vil sige, der kan vi reklamere lidt, hvis der er andre, der har lyst til at deltage. Meget gerne, fordi vi har jo opdaget, at der er jo mange rundt omkring, der meget gerne vil bade, og som kommer her måske på nogle andre tidspunkter, og som ikke ved, at Ishøj nu har fået en klub, og som vil lave en forening. Og det er jo dejligt. Vi har faktisk, hvis vi kan sige, Shanghai flere, der er kommet herned og spurgt, om de ikke vil være med, og på den måde de kom med. Der kommer faktisk en mand fra Vandløse, og der kommer nogle damer fra Tostrup, og de kommer hver morgen. Jeg har set en liste, I har med nogle potentielle, der gerne vil være med. Ja, vi lavede en officiel liste med telefonnummer og mailadresser og deres adresser. Telefonnummerne er primært lavet, så man kan kontakte hinanden for at mødes, hvis man ikke vil bade alene. For det er også lidt sikkerhedsmæssigt i det, at man bader nogle stykker sammen, når det bliver koldt, så man ikke bliver dårlig. Hvor mange kommer I sådan til hverdag i øjeblikket? Vi er i snitten 6 stykker om morgenen her. Vi er her ved mellem 7:30 og 8:00. Jeg kan se, I bruger livredderhuset dernede, men hvad nu, når det bliver vinter? Vi må bruge livredderhuset hele vinteren, men det er jo koldt, og vi må have meget tøj på, når vi kører herned. Så har vi fået lov at låne Ishøj Sejlklubs juniorlokaler til at klæde om, hvis der er nogen, der vil bade for havnen. Så skal vi have lavet noget trappeværk. Men det er kun et alternativ, for havnevand er havnevand jo. Og det er der nogen, der måske gerne vil, fordi de skal møde på arbejde, så de kan gøre det meget tidligt om morgenen, der er lys dernede. Vi er jo bælragende mørk her. Ja, det er sådan lidt uden for landslov og ret, ikke? Det er det. Men når nu I så kommer I gang, hvor mange medlemmer regner I så med, I bliver cirka? Ja, vi håber på at blive rigtig mange jo, så det ved jeg ikke. Lad os realistisk sige, at vi bliver måske en 50. Måske 75, når der er gået nogle år. Altså, alt starter jo i sit spæde. Så jeg håber på, at over mange år, at vi får måske en rigtig badeanstalt, ligesom man har på Helgoland, og hvad ved jeg, eller noget i den stil. Det er der jo faktisk også plads til hernede, ikke? Der er jo masser af plads. Det vi har kigget efter, når vi nu bader her, det er, at man har gode tilkørselsforhold. For eksempel, hvis man kommer i bil, eller hvis man kommer i kørestol, at man har handicapbroen. Den er også meget lækker. Den bruger vi faktisk hele sommeren til at bade ud fra, for der kan vi køre ned på vores cykler og have vores cykler. Men det ville jo også være dejligt, hvis der var handicappede, der kunne komme og bade. Hvad får dig til at gøre det? Kan du godt lide det kolde vand? Ja. Jeg har nok et gen, der siger, at jeg ved ikke, hvad der er galt med mig. Men jeg har altid kunnet lide at bade lige fra barnet, og har altid beskæftiget mig meget med vand, eller hvad er nærheden af vand. Og så har jeg sagt, at når jeg skulle pensioneres, så ville jeg være vinterbader og gøre det noget mere, end da jeg gik på arbejde. Og det har jeg så også holdt, for jeg holdt op med at blive pensioneret fra 1. januar. Så har jeg mødt guderen, som har boet herude i mange år. Og hende har jeg jo beundret, for hende har jeg jo set, når jeg har luftet hunde herude.
Og så har Eva Mandrup, som jeg kender fra Kunstforeningen, vi er nære venner. Så vi kørte herned sidste vinter, og så snakker vi med Gudrun, og så blev vi enige om, nu skulle det være, nu lavede vi en klub, fordi der var mange, der badede. Og sådan er det, sådan er det født. Det er sådan, det starter sådan noget, ikke? Ja, det er det. Hvad bliver det så noget med, at man skal betale kontingent og sådan noget? Ja, i øjeblikket betaler vi jo ikke noget, men det bliver nok, så vi skal betale et lille kontingent om året. Fordi det skal vi for at kunne blive godkendt af kulturel forvaltning deroppe og få tilskud, hvis vi skal bruge noget. Nu er det jo ikke en forening, der kræver store beløb. Det er jo først, hvis vi er så heldige, vi kan måske få noget klubhus eller et eller andet. Det er da fint. Så har vi da fået lidt, men du må meget gerne lave lidt reklame. Hvis nu folk har lyst til at være med, ja. Hvor skal de så ringe hen? Så kan de ringe til mig på 43 54 68 09, eller de kan slå op på TV Ishøj. Der har vi en infoside, og i øjeblikket har vi også et spot, der kører på vores stiftende generalforsamling. Det er jo et meget flot spot, vil jeg godt sige. Det er meget glad for. Og vi har fået meget fin, synes jeg, goodwill, både fra TV Ishøj og vores dagblade. Og vi har faktisk fået mange medlemmer på grund af, at der har været de spot i. Så det er vi meget glade for. Vi spørger faktisk hver gang, der kommer nogen og ringer nogen, hvor har I set det henne? Så det er dejligt. Rigtig dejligt. Det er fint. Tusind tak for det. Så tror jeg, vi vil snakke lidt med Gudrun. Ja, så har vi fået fat i Gudrun Lauritsen. Hun er også en af baderne. Hvordan føles det, Gudrun? Det er vidunderligt, og jeg har jo gået i strandbad mellem maj og november i de sidste 30 år. For da jeg var i overgangsalderen, der trængte til at blive afkølet. Og det er sundhed og livsglæde, og man er et helt andet menneske. Er det koldt? Det er vidunderligt. Hvad hedder det, når man har været i strandbadet, selvom det er koldt, så endorfinerne går jo i gang, så er lige så godt som morfinindsprøjtning. Så er du helt op på duberne resten af dagen, ikke? Ja, jeg blev gammel og skrøbelig, så der er ikke så meget fart over feltet mere. Glæder det dig meget, at der nu er ved at blive stiftet en forening? Det er en stor glæde for mig, at Hanne der og få være med at sætte det i gang. Og så er jeg lidt bag kulisserne. Jo, men jeg vil da godt lige fortælle, at du er jo alderspræsidenten. Hvor gammel er du nu? Jeg blev 80 her i august. Og så længe jeg kan, men nu har jeg besluttet, at jeg vil blive 100, så nu må jeg se, hvor langt det når. Og hvor længe jeg kan blive ved at bade. Og om jeg kan opnå at blive vinterbader. Så længe jeg kan kravle op på cyklen, ellers må jeg have kørelejlighed. Eller kørestol. Jo, men altså, ved du hvad, du bor jo ikke så langt væk, så du har en mulighed for at komme herned, ikke? Ja, og der er vilje, der er vej, og så bliver livet til en leg. Det var nogle smukke ord. Dem slutter vi med. Tak skal du have.